Hej hej, mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brumbas, min kanal. Velkommen til. Jeg står og skal ud af døren. Det skal jeg, fordi jeg skal til noget fotoshoot i dag, nede i Horsens. Så jeg skal lige sige farvel til min datter, min hund, der ligger derovre. Den lille buff, der ligger derovre og belager. Og så skal jeg hente noget brød til min datter. Gud, jeg har glemt at pakke tasken. Nå, jeg har regnet med, at jeg skulle afsted 8:15. Det kan jeg så se, det kommer jeg ikke, for klokken er 9:18 nu. Så det går ikke godt, i forhold til hvad man havde håbet på jo. Så meget skal jeg lade pakkes. Kameraet står her, og vi skal bare pille den her mikrofon af. Det er den forresten jeres gamle mikrofon. Den piller vi lige af, sådan så den er klar til at bare skyde billeder. Måske vi også skulle pille den der bundstykke af. Jeg tænker, vi ses ude i bilen, så får jeg lige pakket det her, hente brød til min datter, og forpakke kameraet. Pille den af. Den er før pakket kameraet, det vil nok være en god idé. Ja, det gør jeg lige. Så er vi kommet ned til videoen, hvor jeg byder nye abonnenter velkommen. Vi har en, der hedder E60FREAK. Det kan godt være Freak. E60Freak567. Velkommen til. Tusind tak, fordi du er abonneret. Vi har Flyvende Kat. Velkommen til, og tak fordi du er abonneret. Bare Bedre. Velkommen til, og tak fordi du har abonneret. Og Lille Far. Velkommen til, og tak fordi du er abonneret. Det var sådan set dem, der havde abonneret, og tusind tak for det. Tak skal I have, det er de nye, de seneste abonnenter. Det er altså dejligt med nogle nye abonnenter. Tusind tak for det. Jeg vil gerne lov at sige, angående den video her i slutningen, så har jeg prøvet, ude i kirken finder ud af, at der er blæs i mikrofonen, og jeg forstår ikke hvorfor, fordi der er død kat i begge ender, så jeg forstår ikke lige, hvorfor den gør det. Og så har jeg prøvet at placere den anderledes i slutklippet, så derfor så popper den op i det her hjørne heroppe. Desværre. Men den ryger tilbage, så den er ude af vinkel. Det har jeg forsøgt på med den store, og det vil jeg så fortsætte med den nye. Men jeg synes ikke, den er så god, som jeg havde håbet på, og det er jeg lidt ked af. Men det finder jeg ud af undervejs. Yes. Tilbage til videoen. Sådan det. Så ser vi på E45 i sydgående retning. Jeg er dernede cirka 10:15. Så det er fint. Det er sådan, jeg er i god tid, så jeg kan nå at sådan blive bekendt med området. Jeg hørte et nummer, som mindede mig om en situation. Ja, lad os bare tage nummeret først, ikke? Vi introducerer nummeret. Nummeret, det hedder, eller bandet hedder Clawfingers. Det er et svensk band. Og det her band her, det har lavet et nummer, der hedder When I Grow Up. Til jer, der ved det og har hørt det, har også lyttet til teksten, kan måske godt forstå og følge mig i den her situation. Jeg ved ikke, om I selv har gjort det, men jeg gjorde det i hvert fald. Fordi i en alder af 22-23 stykker har jeg siddet på et værelse ved min computer i hvert fald, og været inde i et chatrum på noget, der hedder Kom og Vind. Og det her sted her, det var egentlig meget hyggeligt, og sad og chattede og skrev med folk og sådan noget, og lige så samtidig ubevidst, så lægger du faktisk mærke til, hvad folk de egentlig synger, også selvom du har hørt det i meget lang tid, det nummer her. Og jeg er ganske rigtigt, jeg sidder der i min egen lille verden, og ubevidst begynder jeg at lægge mærke til, hvordan manden han synger. Så bemærker jeg, en af de vigtigste ting, som faktisk får mig til at gøre en handling, det er, at han siger, you never thank me for all that I've done. Og hvis du kender nummeret, så har han sagt, hvordan han har blevet, så han har givet ham tøj og sko og mad og alt muligt mærkeligt på kroppen, og altså sørget for, at han kom op og kom i skole og lærte at skrive og stave og alt sådan noget. Og lige præcis det her, der tænker jeg, det var da egentlig korrekt. Jeg har da aldrig nogensinde takket min far for alt det, han har gjort for mig. Så jeg besluttede mig for at ringe min far op. Og så tager min far røren, og så siger han, ja, hvad så, Sønneke? Jamen far, jeg vil egentlig bare gerne have lov til at sige tusind tak for alt det, du egentlig har gjort for mig. Jeg tror et eller andet sted, jeg har taget det for givet. Og når jeg sådan tænker tilbage, så har jeg egentlig aldrig takket dig for, at du har givet mig morgenmad på bordet, du har givet mig tøj på kroppen, du har givet mig tag over hovedet, og du har givet mig en seng at sove i. Du har sørget for, at jeg kom op og kom i skole. Du har sørget for at støtte mig i de ting, og jeg har valgt. Og du har sørget for, at jeg har fået lært at læse, stave og skrive og regne. Og alt sådan noget. Det er jeg egentlig meget taknemmelig for, far. Tusind tak skal du have. Da jeg lader røret på, så går det ikke længe. Så ringer min stedmor mig op, eller min fars kone, eller hvad vi nu skal kalde hende. Jeg plejer at kalde dem mine forældre. Min mor ringer mig op og siger følgende. Hvad fanden har du sagt til din far? Og hvorfor sidder han og tuder lige nu? Det kunne da fandme ikke være bekendt. Vi havde lige sådan en god dag. Jamen, det var egentlig ikke for at være ond ved far. Jeg sagde bare sådan. Det er bare okay. Jeg går over og trøster din far. Og tusind tak for det, sagde hun så. Og så lavede hun røret på. Altså, jeg ved ikke, om der er nogen af jer andre, der har haft den form for oplevelse. Jeg synes, den er lidt unik. Når jeg hører nogle numre fra Clawfinger, kommer jeg tit til at tænke på den her situation, hvor jeg ringer til min far og takker ham for alt, hvad han har gjort. Om han stadigvæk kan huske det den dag i dag, hvis jeg løfter det med ham, så siger jeg, kan du huske dengang, jeg ringte til dig og sagde tak? Jeg ved ikke, om han kan huske det. Så kan man altid lige ringe, og så gør det igen. Fordi et eller andet sted, altså,
og sige tak en gang er nok aldrig nok for det, han egentlig altid har gjort i alle de år, jeg har været ung knejt. Så jeg tænker, det kan man sagtens tillade sig at gøre et par gange, jo. Men jeg tror bare, det rørte min far enormt dybt, og det at det rørte mig, eller ham dybt, gør jo så også, at det berører mig, og det er noget, jeg husker tilbage på, og det er noget, jeg bliver påvirket af. Og især det, at min stedmor, eller min mor, hun lige ringer mig op, og så siger hun, hvad har du sagt til din far? For det der, det er ikke okay. Og hun var meget beskyttende. Det er ikke også okay, det skal du op have plads til, jo. Så jobber. Det var bare lige det, jeg vil sige. En lille anekdote fra det virkelige liv, du ved. En lille tur down memory lane. Men er der nogen andre af jer, der har haft sådan nogle oplevelser med en til, hvor I har lyttet til et eller andet, der er blevet trigget ud i at gøre noget, ikke nødvendigvis det samme, men noget andet, eller en anden årsag, eller et eller andet den stil. Jeg ved det ikke, men jeg har bare lyst til at høre det, hvis I har haft sådan noget. Og hvis I ikke har haft sådan noget, så er det også okay. Men smid kommentaren ned i kommentarfeltet, det skal jeg til at øve mig i at sige, fordi der er faktisk meget liv derinde. I har mange spørgsmål, og jeg er interessant, og bare det, at de viser interesse for mig, altså jeg er helt vild. Jeg er crazy. Crazy vild med det. Så er vi nede omkring Skanderborg, og stillingen, og det der her, den 60-bordede motorvej. 60-bordede motorvej. Jamen jeg synes ikke, folk er særlig gode til det. Og jeg sidder allerede bænders roll over. Men lige nu, der har vi så ingen biler, der overhovedet kører forbi os, eller passerer os, eller noget som helst overhovedet. Whatsoever. Og der er lige den der Renault Clio der. Og det er så en af de ting, jeg ikke forstår. Hvorfor kører man ikke ind og får fikset det, sådan så det lys, du har foran, tænder, når du har mangler lys bagpå, ikke? Når du mangler lys foran, eller har lys foran, så skal du have lys bagpå. Altså, hvis du ikke vil torpederes, eller et eller andet, ikke også? Og se, så ligger den bare derude og laver ingenting. Jeg magter det bare, ikke? Træk til højre. Det gjorde den så nu, uden at blinke. Det er med, at en troldchauffør, den er. Man har lyst til lige at køre op i mosen, så træk den af banen. Og så lige at smadre ham, eller smadre den. Bare smadre køretøj. Det bubber det ikke, Brian. Nej, det er også rigtigt. Så det lader vi lige være. Jamen, der er mange ting i mit fag, der faktisk irriterer mig. Det er min arbejdsplads, og folk laver lidt deres egne regler, og gør lidt, hvad de selv har lyst til, når de er herude. Jeg ved godt, vi alle sammen har forskellige opfattelser og regler og forskel. Men reglerne er de samme, og derfor så går det bare endnu mere på, når jeg sidder her og er god til at blinke, god til at indikere, signalere over for andre, hvad det er, jeg gerne vil, hvad det er, jeg gør, fortæller, hvad det er, der sker. Hvorfor trækker jeg ud? Jamen, det gør jeg, fordi jeg blinker. Nå, det er okay. Nå, altså, nej, den går ikke. Og desuden, hvis jeg har en bil i mit spor her, jeg ligger helt til højre, så må jeg gerne overhale den. Også selvom der kommer en bil ud i næste spor, så har den stadigvæk et spor mere, den kan overhale i. Og der er altså nogen, der godt nok er meget urimelige eller uenige med den form for handling. Altså, 60-bordet motorvej er for, at vi alle sammen nemmere kan komme rundt. Hvis vi alle sammen lå til højre, gik det endnu bedre. Men der er mange, der gerne vil ligge overhale og sådan noget, og det er fint nok. Det er slet ikke det, jeg siger. Jeg siger ikke, man ikke må overhale, det har jeg aldrig sagt. Men så snart du er færdig med overhale, så træk ind til højre. Andet også, hvad det skal. Skanderborg har jeg faktisk boet i. Og ja, der har jeg faktisk været til nytårsfest, tror jeg. Eller var det bare en... Nej, det var en sommer. Der var så varmt mig og en eller anden, jeg tror, Anne Thomas. En af mine veninders, daværendes veninders, storbror eller lillebror. Selvom han var højere end hende. Så hoppede og dansede vi som sindssyge og svedt som svin. Og ej, man. Jamen, jeg har nemlig nogle billeder af det. Jeg tror ikke, jeg har videoer, men jeg har nogle billeder til at ligge et eller andet sted. Og mange af mine billeder er efterhånden... Jeg har ikke styr på mine billeder efterhånden. Fordi de ligger på 3-4 forskellige harddisks. Og jeg flyttede på dem. Jeg burde købe en harddisk med 4 terabyte til bare billeder. For eksempel sådan noget, som jeg gør i dag. Og det har jeg. Og det er lidt puls. Men jeg kan mærke, at jeg skal tisse. Yay! Klokken er også lige omkring... Ej, jeg skulle lige sige, at den er lige omkring tanktid. Det er den ikke. Det vil altså være ret frustrerende, hvis det var det. Jeg fortsætter den sydpå. Jeg er blevet forsinket med 4-5 minutter. Hvordan, det ved jeg ikke. Ej, det er fordi, jeg ligger og tuller med 100. Vinden, den er rigtig ond i dag. Så i hvert fald, jeg kan se på den kilometerstand hernede, den siger 760. Normalt så kan jeg få den sparket op omkring 800 et eller andet. Og til, når jeg har kørt pænt i lang tid, så kan jeg få den op omkring 900 og noget. Når jeg har vinden imod mig, påvirkes det meget, utrolig meget, hvor meget jeg kan køre per kilometer. Så det er lidt øvbøv. Men sådan det. Jøbjøb. Vindusvisker, vi må nok ellers vunde til igen. Men ikke så meget. Sådan der. Jeg fortsætter ned i 7 år. Jeg har landet hernede. Og folk er begyndt at stemme ind, kan jeg se. Vi har altså 8 minutter, 9 minutter endnu. God tid. Stille og roligt. Jeg går ind og får en mærkning af stemningen og hvordan det afledes. Han har fået en ny bil. Det har han sgu nok. Ja. Yes. Vi må ind og se, hvad fanden det her, det har at byde på. Så jeg venter lige med at trække jer frem. Jeg vil rundt og kigge og se, hvad der er at byde på. Der er nogle steder, jeg godt kunne tænke mig at tage nogle billeder. Men så fandt jeg den her væg her. Damn, den er blød. Ja, den blød. Virkelig lækker røbe.
Ja, og jeg kigger lige tingene igennem. Jeg har været lidt forskellige steder, og jeg kigger mig lidt omkring. Der er allerede nogen, der er godt i gang med at shoot nogle footage. Mange pæne modeller og rigtig mange fotografer. Så der er nok efter modellerne, tænker jeg. Jeg går lige lidt for mig selv her, så man ikke skyder nogen, der ikke har lyst til at blive set. Jeg er taget derfra igen, fordi der simpelthen er for mange fotografer om de få modeller, der er. Men de få modeller, der er meget glade, meget positive, meget aktive og på hele tiden, så det bliver også en hård dag for dem. Så jeg valgte at tage hjem, og så fordi jeg har en datter og en hund derhjemme. Jeg håber lidt på, at jeg havde en aftale, men jeg er ikke sikker, fordi jeg har ikke hørt mere fra den aftale. Verden påmindelse om i går og glæder mig til, at vi ses eller noget som helst. Så tænkte jeg, ja, det kunne jeg også have gjort. Men da jeg ikke kunne se hende dernede, så tænkte jeg, så dingler jeg afsted igen. Og det var en lille aftale, der ikke var fast, eller det ved jeg ikke. Men nu er jeg i hvert fald kørt herned, og jeg har kigget, hvad det var. Jeg synes faktisk, det var meget spændende. Og jeg vil ønske, at der kunne komme flere fotografer eller flere modeller til det Horsens, vi er i her. Og han sagde, at næste gang, det vil være den 10. marts. Så folk er velkommen, hvis det er, at de vil have lyst til at stille op som modeller, fordi der var rigeligt med fotografer. For få modeller. Måske også for få steder til at tage billeder. Men igen, det er kun fantasien, der sætter grænser. Og jeg var mere betaget af de andres arbejde egentlig, end jeg var betaget af. End jeg havde travlt med at komme i gang med at tage billeder. Så for mit vedkommende, så gjorde det ikke det helt store, at jeg bare sad og kiggede og nød synet og smukke piger og i alle nøgne. Faktisk næsten ingen tøj. Jeg er fuldstændig. Og den måde, de tager det på, utrolig flot. Som i, what? Vanvittigt flot. Altså, de snakkede med fotografer og folk omkring sig og lavede gas og grin og alt muligt. Som om, at de havde almindeligt tøj på. Altså, der var næsten ingen grænse for, hvad man kunne se. Og er det perverst? Ja, det er så, at jeg sidder der. Jeg sad ikke og stirrede på det. Jeg sad og betragtede arbejdet. Modellen. Jeg var nede og give et forslag til en, og det synes de faktisk var en super god idé, men de fik det ikke på i dag, fordi kort tid efter, så kom der nogle andre og skulle have scenen. Så man havde sådan en tidsbegrænsning på også, så det var også en pøls. Men det var fedt at se, og der var masser af folk, der skød en masse billeder, men jeg synes også bare, der var alt for mørkt. Altså, jeg skulle alt for højt op i ISO for at kunne tage et billede dernede. Jeg havde ikke taget noget lys med, jeg havde ikke gjort noget som helst i at tage ting med hjemmefra. Og det var selvfølgelig også dumt gjort af mig. Men igen, jeg ved det ikke. Altså, det er ikke så vigtigt for mig at få taget nogle billeder. Det er vigtigt for mig et eller andet sted bare at få kigget mig omkring og få fundet ud af, hvad det her fotoverden har at byde på. Og arrangøren var tyrkisk grønhåret farvet og meget frisk og virkede som en, der havde prøvet det før og stod og snakke foran publikum og folk og sådan noget. Så det var også meget fedt et eller andet sted at se en engageret person, der er helt nede med tingene. Jeg ved ikke, om det er en politivogn, der kommer her. Nej, det var bare tyskere. Nej, det er det heller ikke engang. Det er, hvad er det for noget? A. Er det Australier? Folk på afvej. Nå, nej, det er selvfølgelig Østrig her. Ost, tror jeg nok. Så jeg har vendt snuden hjemme på vej hjemme nu. Og så tror jeg, jeg skal hjem og handle ind sammen med datteren. Vi skal have købt ind til madpakker, hvad der tilhører her i den kommende uge. Datter skal jo gerne have noget at spise. Det bliver det pus. Det bliver det pus. Så det er der, de er på os nu. Nordpå. Yes, jeg er kommet til Randers på vej hjemme, og jeg vil bare lige sige, at jeg har sådan hey mors, så tog jeg kampen op og sagde til mig selv, det skal jeg ikke bruge med løgn. Fordi jeg lyttede lidt til den vind, der var på videoen, og den er faktisk ret hård. Og så tænkte jeg, giv vide, hvis jeg nu putter de der skumfiduser ind under, og så virkelig bare give den gas med Mads det der nedover. Om det så vil gøre en forskel. Det har jeg så ikke prøvet endnu. Men nu har jeg i hvert fald skumfiduserne inde under død kat. Så det kan kun blive godt, det er jeg sikker på. Fordi det er jo sådan set, det er sådan jeg har forståelsen af, at det skal laves. Jeg har altid en skumfidus inde under en død kat. Har jeg på alle de mikrofoner jeg har. Men det er bare et bøvl at sætte de der skumfiduser ind under. Så derfor så sætter du skumfidusen på først på mikrofonen. Og derefter så sætter du så død katten på mikrofonen efterfølgende. Og så får du et rigtig godt resultat. Så har du dobbelt op på vindmodstand nedsætningsapparat. Halløj noget. Skal lige se, hvad det er for en langsomt sneglende bil, der kommer herover. Nå, det var bare en kvinde, der sad og spiste dem. Så kan jeg godt fortsætte med at streame eller tube videooptag. Fordi hvis hun alligevel bare har planen om at sidde der og spise nam ind i sin bil med en hånd på rattet, eller ingen hænder på rattet, og nu valgte hun så også lige. Det føles som om, hun satte farten ned eller et eller andet. Jeg ved ikke lige, hvad det gik ud på. Men alligevel. Jeg vil bare lige fortælle om det med skumfiduserne. Vi skal lige have det testet. Og så har jeg fundet ud af, at man kan godt købe sådan en separat holder, men man skal bare kigge efter den. Jeg tog ikke købt den inde hos den der butik, der hedder Fugi, eller Fug, eller hvad det nu hedder. Der vil jeg ikke købe, men jeg vil gerne have dem fra en dansk virksomhed, og jeg tror nok, at Power har dem. Eller også så har de i hvert fald mikrofonen til 186 kroner.
og så får du sin fod ved. Men det synes jeg ikke er super smart at gå hen og købe en ny mikrofon, for at købe en anden mikrofon, for at være sikker på, at du har en holder der til. Jeg kunne godt tænke mig, at man fandt ud af, hvad reservedelen den hedder, og så investerede i den vej. Yes. Jeg har ikke lige fundet ud af, hvad den hedder på dansk nu, så det arbejder stadigvæk lige på. Fordi den hedder en shock mount på engelsk. Og på dansk hedder den ikke bare en mikrofonholder, men du kan godt komme i nærheden af den og finde den på den måde. Men det tager bare noget tid. Så man skal være lidt kreativ, når man ikke rigtig ved, hvad tingene her. En anden ting, der er fordel ved den her forbistrede kirke her, den der kirkeskat, du betaler, det er, at når du finder en kirke, så er der også en skraldespand. Endnu en god ting ved kirken, og grunden til, at jeg synes, det er en god idé, det er, at så smider du ikke affaldet i miljøet. Nu har jeg kørt med det hele ned fra Skanderborg her og heroppe, og det kunne sagtens være i min bil, uden at have indhold i det. Og nu har jeg fundet en skraldespand nær mig selv, problem løst. Der er bare fordele ved nogle ting her i livet. Der er blandt der er kirkeskatten. Der er selvfølgelig også... hun er ordentligt ved øberbøvs. Men der er selvfølgelig også andre ting, man kan bruge skatten til. WC'et for eksempel. Det kunne jeg egentlig godt have benyttet mig af, men nu kører jeg hjem til min datter, og så benytter mit eget WC. Men jeg synes bare lige, jeg vil vise jer det der. Fordi der er så mange, også på tankstationer. Tankstationer for eksempel, der er også sjovt nok skraldespande. Og tankstationer ved jeg også, at vi møder mange af generelt. Selv de billige, de der... Hvad hedder de? Billige tankstationer, tror jeg, de hedder. De har også en skraldespand. Så jeg forstår slet ikke, at folk skal gå og smide affald ud af vinduet, bare fordi der ikke er mere i emballagen, eller emballage ud af vinduet, når der ikke er mere mad i. Fordi min er jo sagtens være ved siden af mig. Det kunne den også, mens der var mad i. Jeg forstår bare ikke, hvorfor folk de tænker sådan. Jeg begriber det ikke, men det kan godt være, det er bare mig. Jeg tænker så også lidt på de der familiemedlemmer, eller de der vores egne børn, der skal overtage jorden, verden. Altså, hvorfor skal vi forringe den mere end Det forstår jeg heller ikke. Hvorfor skal min datter døje med affald i store stakke? Hvorfor skal dine børn, hvis du har børn, hvis du er et barn, så lad være med at smide affald ud af vinduet? Hvad efter dine forældre med det? Det synes jeg vil være en rigtig god idé. Sig til dem, der er en skraldespand ved den nærmeste kirke og på den nærmeste tankstation. Fortæl dem det. Spred budskabet. For det virker, som om folk ikke ved det. Jeg kan højst sandsynligt få øje på... Ja, lige der. Lige der. Der er to stykker affald lige der. Det var ikke sne. Det der, det er sne. Fordi sneen her, den er også snart smeltet. Der var jeg henne i fredags, der er sneen også smeltet. Og det, bare jeg kigger mig lidt omkring. Der skal ikke gå så længe, så jeg får øje på flere stykker affald. Og jeg synes, det er så sørgeligt, at vi behandler moder jord på den måde. Vi er voksne anstændige mennesker, og vi har skraldespanden alle mulige steder. Selv ved mange stoppesteder, i busstoppesteder, restepladser, kirker, tankstationer. Mange steder i bybilledet har vi også skraldespanden. Altså, jeg synes, vi skal hjælpe hinanden med at få styr på. Dine forældre, hvis du er forældre, så lær dine børn det. Altså, hvad sidder hjælp mig med at hjælpe verden ved at sige det budskab videre, hvor skraldespandene befinder sig. Så jeg kom hjem til min datter, ikke? Altså, min datter, hun sidder her i stuen. Ved du, hvad hun gjorde? Hun er støvsuget, og hun har ret seng, og hun har friseret hunden, luftet hunden, gået tur med hunden, givet hunden mad, og hun er bare sådan en dygtig lille pige. Og hvad har jeg været væk? Måske 4 timer. Og hun har været i bag, så hun dufter darne. Og der er en lillebror. Og jeg har taget hamburgryk op. Og hun har taget hamburgryk op, men vi skal ikke bruge til noget. Men hun har taget det op, og det er det, der er pointen. Det er tanken, der tæller, ikke også? Er der lille buff? KSAB, prøv at kigge på kameraet. Er der lille KSAB? Er der lille KSAB? Lige nu sidder hun bare på sofaen og hygger sig med sin veninde. Jeg ved ikke lige, skal du bruge lys, eller skal du ikke bruge lys? Du sad så tv, dengang jeg kom ind. Og så råbte og skreg vi af hinanden, og så var vi bare helt vildt sure over, at hun har gjort alle de gode ting der. Simpelthen bare sådan en god far, jeg er. Hun har skrevet en huskeseddel. Nu skal jeg lige se, har vi husket at aktivere bagsiden? Nej, jeg står bare på front. Sådan. Så er der front og bag. Og så kan vi høre Kirsten, hvis hun sniffer en. Siger du, at du sniffer en, Kirsten? Jeg kom hjem, og det næste, det er højst sandsynligt, vi skal ud og handle. Min datter, hun er helt vild med naboens bil. Jeg har fået at vide, at den er væk på onsdag. Og det er hun ked af. Jeg ved ikke, om hun går og tager selfies herude, og så siger, se, businessbil. Business. Businessbil. Businessbil. Jeg ved ikke, om det er det, der foregår, når hun tager selfies. Men det kunne godt tænkes. Hun er åbenbart ikke tilfreds med det røde skrummel herinde. Sure lille barn. Min datter sidder og praler med sin behårede ben. Og samtidig så sidder hun og laver mærkelige lyde, og så kommer der bare mega lys lige over i ansigtet på hende, hvor hun sidder og laver mærkelige bevægelser og alt muligt. Så det hun er... Altså, ja. Der har du sit forsvarlige barn. Det er godt.
Vi går ind og handler. Så mit underlige barn har været ind og handle sammen med sin underlige far, og så har vi bare været helt vildt underlige. Men ikke så underlige som sidste gang. Sidste gang, det var over stregen. Ej, det var faktisk mega hyggeligt. Og så prøvede hun jo at være sjov igen ved at komme med den samme kommentar. Den er ikke sjov. Den er ikke sjov at komme med den samme kommentar flere gange. Hvad for en kommentar? Den der med, ja, min hjerne er... Nej, jeg er hurtigere end min hjerne. Den er god. Nej, så... Ja, det var en god første gang, jeg hørte den, og en god syvende gang. Jo. Og det var tæt på hver syvende gang, det her, så det var ikke så fedt. Det var kun tredje gang, måske. Kun tredje gang, ja. Okay. Så farvel YouTube, jeg nu? Ja, bare fordi du er sulten, så kan jeg da godt lige køre hele vejen hjem, sådan her. Og så bare lige helt vildt filme dig, fordi så får du lige noget lys på. Whee! Så flot hun er, prøv at se, hvor flot hun er. Ja, så tænder du bare noget mere lys. Mere lys, ja, vi skal have mere lys. Nå, barnet er sur. Det tog ikke mange stunder. Sådan er det altid med det barn der. Den kan noget, vi andre ikke kan. Og hvad er det? Vær sur. Hallo, det er fordi, jeg er sulten også. Kommando. Jeg kan det på kommando. Ja, hun kan blive sur på kommando. Og sådan er min barn. Vi skal lige have en lydtest, hvor vinden er omkring er sådan 35 km i timen. Den kommer her. Ikke så længe. Og lige her. Så ved jeg ikke lige, hvordan den lyd den var, men det var i hvert fald lydtesten med 35, faktisk 40 km i timen. Det var ikke meningen. Og slag på så lille villavej. Det er nu så lille, det er en lille villavej. Det er bare fordi, nu gjorde vi det oppe ved Magadudi her i går, og det der lagde mærke til, at der var vind i. Og i dag der har jeg puttet de der vindhætter på os, så det giver lige lidt ekstra. Så tænker jeg faktisk, det bliver rigtig godt, når de også er på. Så hvis jeg død kat og vindhætte, så tror jeg ikke, det kan blive bedre. Og ellers så bliver jeg lidt ked af, fordi jeg skal måske tilbage til den gamle mikrofon. Den var i og med god. I hvert fald det blæser vejr op på tanken, den var rigtig god. Nu er vi hjemme, og vi skal lige have lukket vinduerne, fordi min datter hun synes, vi skal bare så meget komme åbne vinduerne, så vi kører med åbne vinduerne begge sider. Oh my god, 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 oh my god. Og nu skal vi ind og have noget spise, for min datter hun er eksploderet om sulten, og hun bare brokker sig over hele vejen hjem, nede fra Hobro, med FOMO, bo, mo, bo, mo, bo, FOMO. Og så er min datter lige slået en ski, mo, bo, FOMO, bo, bo, mo, bo, FOMO, bo. Det er barn, det er sønderen, det er sønderen, det der. Det var bare slå en ski i min bus. Ja, det kan jeg godt lukke. Jeg skulle da snifte den. Jeg bliver nødt til at finde ud af, hvor dårligt du lugter i din nums. Stummi, hvis du nu kommer her, ikke også, så kan du få nøglerne, så kan du komme ind, og så kan du gøre noget, ikke også? Nu, dårber du. Hallo, det er ikke så. Det er mobning på mølferne. Det er mobning af de små mennesker. Vi skal have noget spise. Så har jeg og min datter fået noget at spise. Min datter har sat sig til at se tv. Jeg tænkte, at jeg går ind og redigerer. Og så forhåbentlig klar til i morgen. Chili. My chili. For vi skal op klokken 5 som måltid. Det er bare så hyggeligt at være chili også. Nej. Jeg forsøger at lave en video, som hedder afskedsvideo. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende.